Hej, her har jeg en laser. Laseren kan udsende grønt lys, og det gør den hen mod et gitter. Gitteret kan opdele en laserstråle til mange laserstråler via det begreb, der hedder diffraktion. Når lyset sendes lige gennem gitteret, så er der det, der kaldes en 0. ordens plet. Men der findes også mange andre, nemlig de 2 første ordens pletter, der ligger lige præcis med samme afstand fra 0. ordens pletten. Yderligere ligger der 2. ordens plette, 3. og 4. og 5. så mange som det nu tillades. Afstanden mellem gitteret og væggen den er 1,5 meter. Afstanden fra 0. ordens pletten til 2. ordens pletten den er altså en halv meter. Nu skal du udregne, hvilken vinkel afbøjes lyset til 2. orden. Sæt videoen på pause og beregn vinklen. Den måde jeg vil gøre det på, det er ved at bruge en formel, der hedder tangens til vinklen er lig med den modstående katete divideret med den hosliggende katete i denne retvinklede trekant, jeg har her. Så skriver jeg tangens til theta 2 er lig med 0,5 meter divideret med 1,5 meter. Det kan jeg løse, og så får jeg, at vinklen til 2. orden theta 2 er lig med 18,43 grader. Jeg håber, du er enig. Lyset blev sendt igennem et gitter med 300 linjer per millimeter. Nu skal du udregne gitterkonstanten for dette gitter. Sæt filmen på pause og udregn gitterkonstanten. Den måde jeg vil gøre det på, det er at sige, at gitterkonstanten D er lig med 1 mm divideret med de 300 linjer per millimeter. Jeg bruger altså den formel heroppe. Så får jeg et tal, der siger 0,00333 mm. Jeg håber, du er enig. Nu kunne jeg rigtig godt tænke mig også at udregne, hvad er bølgelængden af det her grønne lys, der sendes gennem gitteret. Nu skal du sætte filmen på pause og beregne bølgelængden. Den måde jeg vil gøre det på, det er at jeg benytter gitterligningen, som ses heroppe. Jeg isolerer bølgelængden, så lambda bliver gitterkonstanten gange med sinus til vinklen, divideret med ordenen. Jeg udregner altså bølgelængden ved at sige 0,00333 mm gange med sinus til 18,43 grader divideret med orden, som er 2. Jeg får nu et tal, der siger 0,000527 mm, og hvis jeg ganger det her med 1 million, da der går 1 million nanometer på 1 millimeter, så får jeg altså 527 nanometer, som er bølgelængden af det grønne lys.